Det her er en film om glæden ved at læse. I filmen har vi selvfølgelig allerede lavet billederne for dig. Men når vi læser, danner vi tit selv billederne oppe i hovedet. Blandt andet derfor er bøger med til at udvikle fantasien. Det at læse gør os bedre til at kommunikere, fokusere, fordybe os og meget mere. Lidt firkantet sagt klarer børn sig meget bedre i livet, hvis de kommer fra et hjem, hvor der læses jævnligt. Derfor er det en god idé at hjælpe barnets læseglæde lidt på vej. Det kan du for eksempel gøre ved at læse for dit barn og sammen med barnet. Hyggelige læsestunder kan også være med til at styrke båndet mellem jer. Måske kunne du også som voksen trænge til at læse en god bog. På den måde viser du dit barn, at det er skønt at læse. Måske får de lyst til at give læseglæden videre. Det er en god idé at have bøger tilgængelige flere forskellige steder i hjemmet. Man kan nemlig blive grebet af en god historie alle mulige steder og glemme tid og sted. Men husk, at bøgerne skal passe til barnets niveau og handle om noget, som dit barn synes er spændende. Du kan sagtens læse højt, selvom barnet selv kan læse. Og så er det en god idé at tale sammen om det, I læser. Du kan blandt andet spørge ind til, om der er noget i fortællingen, som barnet kan kende fra sit eget liv. I kan lave det til et ritual at have læsestunder, hvor I enten læser i hver jeres bog, eller læser højt fra I har valgt i fællesskab. Måske skal I have en fast biblioteksdag for familien med jævne mellemrum. Husk, at en god læsestund kan være både kort og lang. I kan også vælge en lydbog til bilturene, som hele familien kan følge med i. Det kan give nogle gode fælles snakke. Lydbøger er i øvrigt også gode til at vække interessen for bøger. Det gælder også for børn, der har svært ved at læse. Hvis du synes, det er vanskeligt at komme i gang, kan du altid søge inspiration og få hjælp til at finde en god bog. Du kan spørge lærerne og pædagogerne, og der er god hjælp at hente på dit lokale bibliotek. Man kan både læse og lytte bøger på internettet. Spørg på biblioteket, i dit barns skole, i SFO'en eller i børnehaven. De har gode idéer til, hvor I kan læse online i din kommune. Giv dit barn en gave for livet. Skab gode traditioner omkring læsningen derhjemme. God læselyst.